Så den der, du ikke vil sætte kluden i hullet på, den kommer du også til at høre for længe. Men du vidste jo, den ville ryge ned. Så skulle du have spillet på en anden måde. Måske var der lidt vind i sejlen, ikke? Men jeg ved jo aldrig. Ja, værsgo. Tak skal du have. Så op til en direktør. Fanden er det sådan noget? To. Hold gang. Vi får en nul. Kan I godt være ikke, når jeg er overfødende? Nej, tror jeg ikke. Hohoho! Så du, hvordan den her, den... To til Claus. Det er en omlægning. Den var inde bag ved den. Den var inde bag ved den. Det blev for meget skævt. Han kommer der. Ja, den kom jo. Det går den i 0 til Karsten. Er vi tre mand tilbage i en pulje nu? Vi skal spille alle mod alle, eller hvad er vi? Nej, jeg tror, det er nok out. Det er nok out til først i finalerunden. At det er alle mod alle, mener jeg. 32, yes. Det er okay. Så vind eller forsvind? Fald 32. Godt. Nej, så du hvor skævt det var? Ja. Ja. Godt. Kan du se det, Flemming? Ja, det er lidt irriterende, ikke? Men man ikke kan lade være. Det kan du også godt med. Tak.
bringe det her lidt skævt ind. Sådan. Det er irriterende, om det kan lade være, ikke? 30.56. Lad nu være. Ikke lad. Nej, nej. 60. Så giftigt ud. Nej. Hvor det gjorde. Nu er man nervøs i.
66. Nej. 68 til Claus. Karsten, 4. Okay, det er sgu meget fint, den der. Hvad det egentlig skal være. 6. Any time.
det? 34. Til Claus. Fire til Carsten. Nå. Løb ind. Så. Så må jeg stå og ryste på hovedet. Hvis du kan lide på den måde, så er det jo skidesmart. Har du sådan en lange peter herovre? Ja. Jeg skal lige så sige, at jeg kan ikke lide det. Nu skal jeg jo trylle og alt muligt, ikke? Der er blevet 4 til Carsten. Hvad er det?
6. Ikke hul. Så travligt. 8. Sådan er jo god. 6. Det var da heldigt, at vi kan blive ved at Seks. Der blev 6 til Claus. Til Karsten. Så er det hul med dig. Nej. Hvor gemte du den der langtvidere? Nu for kort igen.
Ja, prøv den jo. Det ved, at man kan blive dus med den, og prøve den med en gang. Nå, hvad har vi lidt med dernede? Det er ikke skide godt. Ja. Otte til Claus. Karsten, 8. Det er næsten ud, ikke? Det er det. Hold kæft, mand. 14. Det tager jeg jo ikke at spille. 10. 5-10. Nej.
26. Klaus. Der var 12 der. Der er noget 4 foran. Nej, der er 4 pinde. Og 4 pinde og røde. Og 4 på. Flemming styre. Ja, rigtigt. Lige så for at rydde det hele. Super. 22. To Carsten. Okay.
6. Okay. Schon. Jordan til Claus. Det var tyndt, det. Tid til Karsten. Ja, det var lige tyndt nok. Det var svært til at starte med. Seks. Ja, det er en skidt på, det skal I på. Karsten, seks.
4. Klaus, 36. Nul til Carsten. Ja. Lad os se, hvordan det går.
mig noget. Hvad blev der allerede? Ja. 8? Det er fordi, at det flader ud, jo. Ja. Ja. Har du ikke lagt mærke til det? Jo, jo. Du sagde 8, ikke? 8, jo. Det kan vi ikke se. Nej. Føjten ligger jo i vejen. Det skal. Hvad kan vi så? Det er lånende. Der blev 8 til Claus. Der blev 30. Claus 0. Den har været toppen sådan en modsvin. Til Karsten.
del spine LD, ikke? Alt andet ville det være dumt. Det ville det. Nå. 122. Lad os se her. Mangler 16. Du har gået ned herovre, ikke? Ja. Møgsvinet. Sådan kan man være så uheldig. Ja, det ved jeg ikke. Nå, kan man finde ud af det? Der var 8. Men... Er der 8? Ja. Du kan stå udenfor. Det kan man ikke. Mangler 14. Det kan man ikke. Jo. Kommer ikke. Jeg blev 12 til klops. Der blev 6 til Carsten. På lidt mere. 10. Distance. Der er blevet 0 til Carsten. Hvad var det her?